Hej alle sammen, og velkommen til. I dag kommer jeg til at livestreame sammen med Mads og en, der hedder Coach Ingberg. Det er første gang, at jeg skal livestreame sammen med ham, og forhåbentlig kommer det til at være super, super hyggeligt, og så videre, så videre. Der er en link til ham ned i beskrivelsen, så I lige kan gå ud og tjekke ham ud, om det er noget, som I føler jer interesseret over. Han laver rigtig, rigtig godt indhold. Så ja, jeg håber på, at det kommer til at gå godt. Og det er klokken 19, forhåbentlig, at vi starter. Så ja, glæder jeg. Vi skal spille noget Uno. Han er ikke den helt store gamer. Så det bliver Uno sådan noget-agtigt noget. Vi har også en backup plan, men det finder vi ud af. Så vi ses.